Hey guys, og rigtig mange gange velkommen til den her vlog. I dag, når jeg filmer, der er det onsdag den 27. december 2023, og det her det bliver altså min sidste video, der er produceret i 2023. Fordi at når I ser den her video, så er det simpelthen mandag, og det er 1. januar i 2024. Det er i hvert fald der, den her video kommer op. Så først og fremmest vil jeg bare lige ønske jer en rigtig god jul. Jeg håber i hvert fald, at I har haft en god jul, og at I havde en mega god nytårsaften. Tænk, at vi er sådan i gang med 2024 nu. Det er sådan helt vanvittigt at tænke på. Men i hvert fald, jeg håber bare, at I har haft det virkelig godt, og at I er super friske og klar på et nyt år. Livet er sgu, hvad man gør det til, og husk, at man har alle muligheder til at gøre lige præcis hvad man selv har lyst til. Men i hvert fald, det her det bliver en virkelig god vlog, kan jeg mærke. Der er sygt mange ting, jeg sådan vil vise jer, og alt muligt, måske nogle julegaver. Jeg skal også vise jer, hvad jeg gav min kæreste julegave, og hvordan jeg gav det, fordi jeg har nemlig givet ham en rejse til Thailand, og det har jeg ikke kunne sige, fordi det var som sagt, der var en gave. Men til februar skal vi til Thailand, og det bliver en så fed ferie. Jeg har virkelig altså, gjort meget ud af det, og alt er booket og sådan noget, så det skal jeg også lige fortælle jer om. Det er super dejligt, fordi at solen skinner, og der er helt blå himmel i dag. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, det er nok 100% ikke, men man ser helt sådan vintertræt ud i ansigtet. Men jeg skal faktisk også hen og få lavet brow lamination og lash lift i dag. Og det hjælper altid på, når man ikke har makeup på, at man bare ser lidt mere sådan. Og jeg kan faktisk ikke helt vente med at vise, hvordan jeg gav min gave til min kæreste. Så den får I lige at se her. Jeg har lige pakket den ind i sådan en her æske, jeg havde fået. Som de fleste nok ved, var min kæreste ude at rejse i 9 måneder, hvor vi var langdistance. Og på de her 9 måneder, der kom han aldrig til Thailand. Og han har bare ikke snakket om andet, om at han virkelig gerne ville til Thailand. Og det syge var, at da jeg havde booket det her, så nævnte han flere gange efterfølgende, at skat, vi må virkelig booke en ferie til Thailand næste år. Vi skal virkelig, fordi vi skal bare til Thailand. Og jeg tænkte bare, hvad du ikke ved. Men i hvert fald, jeg gav ham det her, og så har jeg været inde og finde en hjemmeside, hvor man kunne lave sådan fake boarding passes. Fordi okay, et at man giver en rejse, men hvordan giver man en rejse i gave? Jeg synes nemlig, det var lidt kedeligt bare at sådan skrive det på et kort, sådan vi skal til Thailand, så jeg ville gerne gøre lidt ud af det. Og jeg søgte på sådan fake boarding pass, sådan customize own boarding pass. Og så kom der en side op, der hedder det her Etsy. Og det er sådan en hjemmeside, der forhandler en masse mindre virksomheder, som laver alt muligt sådan noget her. Og det er sådan en fransk dame, der laver det her, og det her er så hende shop inde under Etsy, så det her er der, jeg har bestilt det fra, fordi jeg tænker, at der er nok mange, der spørger, hvor jeg har fundet det henne. Men som I kan se her, så er det sådan en fake boarding pass, og så har jeg så skrevet sådan vores navne, datorerne, og så de bedste 16 dage med dig på en tropisk og luksuriøs kæresteferie skrab for at se, hvor vi skal hen. Og her var der så sådan et skrabefelt, hvor jeg så havde lagt en lille mønt i også, sådan så han så kunne skrabe, og så skrabede han så, hvor at han så, at der så stod Thailand. Og så har jeg også været så ekstra. Nede i den her kasse har jeg også lagt sådan en rejseplan og billede, hvor jeg så har printet en masse billeder med, sådan, hvor vi skal hen. Og så har jeg så skrevet sådan bagpå, hvad det hedder. Fordi som sagt er alt booket. Så for eksempel skal vi sådan hen på sådan et her hotel på en ø, der hedder Fifi. Og vi skal også til den ø, der hedder Koh Yao Yai. Så vi skal sådan bo på det her hotel. Vi skal også være i Phuket. Og der skal vi blandt andet bo her. Og vi skal også bo på det her ved hjemvejen, når vi skal til hjem igen. Man har set det overalt på Instagram. Og jeg ved også, at Paluk og Momme har været der, fordi det har jeg set i en af deres videoer. Det bliver så fedt. Altså overvej lige det her. Jeg havde virkelig gjort meget ud af det. Og af min kæreste julegave, der fik jeg en helikoptertur ud over New York. Fordi vi skal til New York til maj. Så han har simpelthen givet mig en helikoptertur, fordi han synes, at det kunne være mega fedt til mine vlogs. Så det er også bare så sødt ting, det har mig. Det var også en gave, jeg blev så glad for. Og jeg tænker, at jeg laver en god gammeldags vlog, som jeg plejer at lave. Sidste år lavede jeg rigtig meget sådan 2-dages vlogs, hvor der skete en masse ting. Og det tænker jeg også, at jeg vil lave denne gang. Så planen i dag er, at jeg har lidt sådan en hygge/arbejdsdag. Jeg vil gerne i fitness også, og ja, bare lige lave nogle ting på computeren. Og så senere, så skal jeg faktisk spise mad med min gode veninde Maja. Og i morgen, der skal jeg ud med mine veninder fra gymnasiet, så det bliver også virkelig, virkelig hyggeligt. Og det tænker jeg også, at jeg vil inddrage i den her vlog. By the way, I skal lige se mit nattøjssæt. Jeg synes selv, at det er mega hyggeligt. Overvej det lige. Så den her bluse, den fandt jeg i H&M i London, og jeg elsker længden på den. Så fandt min kæreste og jeg de her natbukser inde i en butik på Strøget, der hedder Solid. Og de er så fra Bjørn Borg. Så jeg har dem i en størrelse medium, og min kæreste tog dem så i en størrelse large. De er så nice, og jeg går seriøst ikke andet herhjemme. De er virkelig behagelige at have på. Og så har jeg mine sutsko her. Mega cute. De er også fra London i Primark. Så det her det er mit hjemme-outfit. Nå, men jeg lige har været i mit køkken, fordi at jeg skal til at lave mig noget morgenmad. Ej, hvor det dejligt, solen skinner. Jeg bliver sådan helt glad. Min mave rumler godt og grundigt. Og jeg tænker, at jeg laver mig nogle æg sammen med nogle baked beans. Og så lige en ostemad. Og den her video, den er faktisk også sponsoreret af Lifesum. Og derfor vil jeg også lige komme med en lille disclaimer, fordi at hvis du er en person, der måske har lidt svært ved at høre om kalorier eller tracking apps eller sundhed
sundhedskostting, så vil jeg nok anbefale dig ikke lige at se med i den her del af videoen. Og så skal det også lige siges, at jeg ikke er uddannet eller noget, og jeg bare taler ud fra mine egne erfaringer. Men Lifesum har jeg snakket om før. Det er nemlig en livsstils-app, som hjælper dig helt ekstremt meget med, hvis du har nogle specielle mål. Det kan være, at du træner meget, og du gerne vil tage lidt på. Det kan også være, at du gerne vil tabe dig lidt. Det kan også være, at du bare gerne vil maintaine din vægt. Eller at du er gået helt lost i dit køkken og har brug for nogle måltidsplaner eller nogle lækre opskrifter. Jeg har kendt til Lifesum i rigtig mange år af mit liv efterhånden, og jeg har brugt det i en hel del perioder. Tilbage i sådan lige før sommeren, der brugte jeg det seriøst hver dag i 2 måneder, og så tabte jeg mig faktisk 5 kilo, fordi at jeg har også fortalt før, jeg havde taget sådan lidt på, og den ville jeg gerne lige tabe, så jeg havde sådan normalvægten igen. Og der hjalp Lifesum mig altså med lige at komme back on track. Men som sagt, så har jeg snakket om Lifesum før, og jeg har også lavet nogle videoer i samarbejde med dem. Men det, som jeg primært bruger Lifesum til nu, det er at track min mad, få en meget større forståelse i, sådan, hvor mange kalorier er der egentlig i ting. Ikke fordi alt skal gå op i kalorier, virkelig ikke. Men det har bare virkelig givet mig en basic knowledge af, hvad er egentlig sundt, og hvad er ikke så sundt, som man måske kunne tro. Og igen, det er slet ikke, fordi det skal blive ekstremt. Det er egentlig bare, igen, en hjælpende hånd. Og her i januar 2024, så kører de altså også en kampagne, som hedder 2024 Give Myself More. Det rimer, jeg har ikke sagt det højt før, så. Nå, lol. Men med den her kampagne vil de rigtig gerne inspirere folk til at starte deres 2024 ud med gode ting for dem selv, wellness og generelt sundhed. Måske skal det være det her år, hvor at du når dit mål. Det kan være alt fra at starte til en holdsport, eller begynde at få en god rutine i fitness, eller generelt begynde at spise mere sundt og varieret. Jeg har også selv et mål i 2024, og for mit vedkommende så er det at få en rigtig god rutine i fitness. Jeg har i min seneste video vist mit workout split, og det er den rutine, jeg rigtig gerne vil begynde at få helt ind til kroppen. Fordi jeg synes bare, det er mega flot, når man har sådan en trænet, tonet krop. Jeg er rimelig atletisk bygget, så det ved jeg, at jeg godt kan opnå mere af i hvert fald. Og så har jeg desværre en tendens til i perioder at spise ret usundt, og jeg tror, det kommer af, at jeg var virkelig kræsen, da jeg var mindre. Så det er først sådan op i alderen, når jeg har lært at spise nogle lidt sådan sunde ting. Jeg har været virkelig bange for salater og en masse konsistenser og grillede grøntsager og alt sådan noget der. Men det er ligesom nu, hvor at mine smagsløg, de begynder godt at kunne lide sådan noget. Så jeg vil også rigtig gerne begynde at spise lidt mere sundt og varieret, og i hvert fald inddrage en del flere grøntsager i min kost. Sidste år, der havde jeg lidt sådan nytårsfortsæt med, at jeg skulle prøve ikke at bestille så meget vold, som jeg gjorde, eller generelt bestille takeaway, fordi det kom jeg til at gøre rigtig meget. Og det overholdt jeg faktisk. Jeg bestilte kun vold sådan cirka 1 gang om måneden. Og med det sagt, så er det jo ikke fordi, jeg sidder og siger, at man ikke må spise takeaway, fordi at det kan man jo sagtens. Jeg kommer også stadigvæk til at spise McDonald's og spise en pizza, fordi at det må man jo også godt. Det er bare det her med, at man ikke kommer til at gøre det hver dag, eller sådan hver anden dag, eller sådan flere gange i ugen. Men at man holder det lidt mere sundt og varieret, det føler jeg bare i hvert fald selv, at jeg bliver gladest for. Men jeg skal jo til at lave mig noget morgenmad, så lad os da lige gå ind på Lifesum. For det første, når du downloader Lifesum og opretter det, så kan du ligesom lave din egen profil. Her kan I så se, at jeg kan tracke min mad, og jeg kan faktisk også tracke vand. Så jeg har da lige drukket et glas vand. Og nu hvor jeg skal have noget morgenmad, så trykker jeg lige på det. Jeg har også Premium Lifesum, hvilket vil sige, at jeg kan en del flere ting, end hvis man har den gratis udgave. Men noget, som man godt kan med gratis udgaven, det er i hvert fald bare at bruge den til at scanne sine madvarer og sådan track det. For eksempel med det her brød, så går jeg bare ind på scanneren, og så kan jeg faktisk bare scanne min madvarer. Og så er den allerede registreret. Og jeg ved, at en skive af det her, det er 30 gram, og det er det, jeg kommer til at spise, så det registrerer jeg lige. Eller for eksempel de her økologiske æg, der scanner jeg dem egentlig også bare. Og der er alle de her smileys og æg. De plejer altså at være den bedste smiley, men det har også været en sindssygt god vejledning til mig, fordi man kan virkelig se, sådan, hvad er gode madvarer, og hvad sådan måske knap så gode. Æg plejer i hvert fald at være den bedste smiley, og jeg skal have mig 2 æg. Det var egentlig bare lige for at vise, at man mega nemt kan sådan scanne sine madvarer. Men fordi at det her det er noget, jeg spiser ret ofte til morgenmad, så i stedet for at jeg skal stå og track det hele, hver gang jeg spiser det, så ved hjælp af mit premium abonnement, så har jeg faktisk lavet det som sådan en portion. Det vil sige, at jeg har oprettet et måltid med det her, og jeg har bare kaldt den baked beans, scrambled eggs og ostemad. Så den kan jeg faktisk bare tilføje, og så er det ligesom alt registreret og tracket, og så er det bare det, jeg lige trykker på, hvis det er det, jeg får til morgenmad. Noget mega smart er, at man også kan track sin motion, og når man så får brænder flere kalorier, så får man så flere kalorier til gode, som man jo så kan spise for. Og jeg har også registreret min motionsoversigt med min sundhedsapp, sådan så min skridt, jeg går i løbet af dagen, automatisk bliver registreret ind i appen. Det er mega smart. Men nu vil jeg lige forlade mig noget morgenmad. Så. Ej, det ser så underligt ud. De der bønner smager altså så godt. Men så er der morgenmad. Jeg elsker den her ret, fordi at det er sådan, der er ret meget protein i den. Og så er der selvfølgelig også mange kulhydrater i, så den mætter også godt og giver ligesom god energi. Det er blandt andet også noget, man kan med Lifesum Premium. Det er det der med, at man kan se makroindholdene. Altså man kan se, hvor mange protein, kulhydrater og fedt der er.
Så det er også mega smart, hvis du for eksempel har et mål om, at du skal indtage så og så mange gram protein per dag. Og jeg har fulgt med i Natasha Winds vlogmas, så jeg vil da også lige se et afsnit der, fordi jeg har ikke lige set dem alle sammen. Jeg er snart færdig med 22. december, så jeg mangler 23. og 24. Nå, men nu har jeg fået spist min morgenmad, og det var lækkert lige at få lidt i maven. Sidste gang jeg snakkede om Lifetime Premium, så havde jeg en virkelig fed rabat til jer, og det har jeg altså igen denne gang. Der var i hvert fald sindssygt mange, der efterspurgte den, men nu er den her igen, så hvis I går ind via mit link, som jeg har lagt ned i beskrivelseboksen, så kan I altså spare 55% på jeres Lifetime Premium abonnement, og det er alligevel en ret god deal. Der er sindssygt mange ting, man kan med Lifetime Premium, men jeg kan lige lægge en tabel ind her, så I kan se, hvad man får med den gratis version, og hvad man får premium versionen. Jeg er i hvert fald selv virkelig glad for premium, fordi det giver mig mulighed for nogle flere sådan features. Og som jeg nævnte tidligere, så har jeg også lavet nogle andre videoer i samarbejde med Lifesum, men jeg har også lavet en, hvor at jeg prøver en hel dag på en af deres måltidsplaner. Jeg vil lige linke den op i kortet, så den kan I gå ind og se efter, hvis I nu gerne lige vil se, at jeg prøver en af deres måltidsplaner af en hel dag, og prøver sådan deres opskrifter, gå ned og handle og alt muligt. Fordi det, som er mega smart, det er, at du med premium får adgang til alle de her måltidsplaner. Og som I kan se her, så har jeg før været på en måltidsplan, der hedder vægttab på 3 uger. Men der er også en masse andre. Sukker detox, spis, løft, gentag, en løbers kost, veganer i en uge, clean eating. Altså, der er så mange. Der er også noget 16-8 faste, og generelt nogle faste programmer, hvis det er sådan mere det, man har lyst til. Den er også mega sej. Det er vægttab med proteiner. Og så kan man ligesom se her, hvad man får. Man får en komplet 3 ugers plan. Måltider, der er nemme at lave. Alle måltider er proteinrige. Indkøbslister og 4 opskrifter om dagen. Så hvis nu jeg for eksempel starter den her plan, så ser jeg ligesom det her, og jeg kan ligesom trykke på start plan. Det som der så er mega smart, det er, at man kan se her morgenmad, havregrød med æbler, men jeg kan også bare skifte den ud, hvis nu jeg hellere vil have noget andet. Hvis jeg nu hellere vil have den her kalkun sandwich, så vælger jeg bare den. Og så kan jeg også trykke på den her indkøbskurv. Og hvis jeg også vil handle ind til de her kyllingewrap, så kan jeg også bare trykke der. Fordi at så kan jeg gå op i min indkøbsliste her, og så kan jeg se præcis, hvad jeg skal have. Og når du ligesom har gjort det, så trykker du det bare af sådan her nede i supermarkedet. Så det er jo mega smart og en kæmpe hjælp, hvis du har et sejt mål i løbet af 2024, som du godt vil have opnået. Så i hvert fald husk, at du kan gå ned i beskrivelseboksen og trykke på linket, så kan du i hvert fald spare de her 55% på et premium abonnement. Nu føler jeg fandme også, at jeg har plaprød løs hele morgenen. Klokken den er faktisk blevet 11:30, og her klokken 12 har jeg den her tid til at få lavet øjenbryn og øjenvipper. Så jeg skal lige have børstet mine tænder, og så tænker jeg faktisk også lige, at jeg pakker en fitnesstaske, sådan så jeg kan tage direkte i fitness efter. Og min kæreste har lige fået en ny firmabil, så jeg tænker også lige, at jeg vil cykle hen til hans arbejdsplads, så jeg lige kan se den. Så kan jeg måske også lige vise, hvor han arbejder, hvis jeg får lov. Jeg har lige pakket et net her med noget træningstøj og en vand, og så har jeg faktisk også lige taget en state med. Det fungerede bare sygt godt, da jeg var på træning sidst. Jeg havde bare en masse energi og sådan noget, så det var vildt lækkert. Og den her, den er med lime og orange luksus. Og så er vi klar til at cykle. Nu er jeg ved Christina X Dashes, hvor jeg plejer at få lavet mine øjenbryn og øjenvipper. Så vi ses egentlig bare efter, så kan det være, at der er kommet en forskel. Tada! Okay, min øjenbryn er meget vilde lige nu, men det er fordi, at farven er altså sådan ret ekstrem, lige når man får dem lavet. Fordi at farven også sætter sig på huden, og så alle ens små sådan dunhår, som man normalt ikke ser. Så når jeg lige har skyllet det efter 24 timer, så plejer det at være så pænt. Det kan faktisk også være, at jeg skal gå efter lysebrun farven. Jeg plejer nemlig at tage mørkebrun, og det kan godt være, at lysebrun er måske lidt bedre til, at jeg sådan er blond og sådan noget. Så det ser meget voldsomt ud lige nu, men jeg er sikker på, at det skal nok blive rigtig flot. Så har jeg også fået lavet mine øjenbryn, som I kan se. Ej, det er så pænt, at de lige har fået lidt længde og ja, farve og buk. Nu er det ordnet, og klokken er lige præcis 12:56, så jeg vil egentlig bare cykle mod fitten. Så har jeg været i fitness, rigtig god bentræning med lidt Bulgarian split squats, lidt hip thrust og single leg press og cable kickbacks. Så det var en god træning, og nu er jeg simpelthen kommet hen til min kærestes, hvad kalder man det? Lager. Jeg har fået lov til at vise det, fordi han har altså også lige fået en ny firmabil, som er den her. Jeg har købt en Ford Transit, som jeg skal til at modificere nu og lave hyldesystemer i. Det er så sejt, og den er vitterligt huge. Jeg tror ikke, man kan fornemme, hvor stor den er. Prøv lige at holde det. Altså, den er vitterligt kæmpe. Er det der sådan en beskytter til, når du har beskidt tøj? Lige præcis. Mm, der er dejligt varmt herinde. Der er sådan rart herinde.
Og han har været hele vejen i Kolding for at købe og hente den. Simpelthen. Og vi har også lige holdt jul sammen. Mm-hmm. Det var hyggeligt. Jeg var i Jylland 2 gange på... Rekordtid. 3 timer. Okay, så vi vågner den 23. december. Og så tager du toget til Kolding for så at tage hen og hente bilen, køre den tilbage og stille den i Dragør. Mm-hmm. For at køre til København for at hente mig, for at køre til Aarhus. Så det var vildt nok. Der var meget kørsel. Ja. Så her kommer til at sidde the CEO. Altså meget sejt, du lige har startet eget firma. Nå, men man kan også gå ind i den her, og så skal han have lavet sådan noget hylde noget, så han sådan kan opbevare alle sine ting og sager. Så der skal være hylde her. Og her. Og han mangler også logo på bilen, men det kommer også. Ja, og hvis folk har levet under en sten, så er det fordi han er tømrer. Så han har startet sin egen tømrervirksomhed. Ui, nu skal lige have et bad. Du får lov at fortælle det. Okay. Han har også sin container her, som han bruger som sådan værksted / opbevaringslager. Og lige nu der er der lidt mange ting, men der er lidt et system. Lige et spejl til, når man skal ud til kunder der, man skal se godt ud. Og så har han bare lager her. Se hvad han har hængt op, det er mega cute. Billeder. Se, hvad der gemmer sig herhenne. Slik. Jeg har lige taget en snøffel. Det er virkelig, jeg lover jer ikke. Ej, ved du hvad? Det er okay. En arbejdsdag med skjolde. Det er så meget sejt, at du bare kan bygge alt, du vil. Ja. Jeg er lige kommet hjem, og klokken den er lige blevet 16. Det er blevet bælmørkt udenfor nu, og jeg har faktisk ikke rigtig fået andet end den der snøfler. Så jeg tænker lige, at jeg skal riste mig et rugbrød, men fordi klokken er 16, og jeg skal spise med mig klokken 19. Jeg vil gerne have god appetit til, når vi skal spise, fordi vi skal spise asiatisk, og det har jeg virkelig lyst til, så jeg vil gerne være sådan sulten, når vi skal ned og spise. Så jeg tænker lige, at jeg laver mig en avocadomad. Jeg var nemlig lige i Netto på vej hjem, og der købte jeg avocadoer. Æg, fordi jeg har brugt lige de 2 sidste i dag, og en ny smør. Så jeg vil lige sætte sådan her i resten. By the way, vi kan lige tracke det her. Don't. Rigtig god smiley. Det er godt. Avocadoerne. Overvej lige, hvor lille stenen er. Også en rigtig glad smiley. Og jeg tænker også, at jeg tager noget hytteost ovenpå. Det er lækkert. Så er der simpelthen en lille rugbrødsmad. Mums. Ej, jeg har lige spildt kakao. No! Jeg har ligget lige der og set shit happens. Og nu er klokken 7:10, så jeg skal faktisk også gå, fordi jeg skal hen og bødes Maja. Min kæreste lige kommer hjem. Yay! Okay, det her er ikke girl dinner, det er man dinner. Man dinner. Det er lidt kød, æg og bønner. Se i skjold. Ej, det var ellers den, jeg gerne ville have på. Skal man sige fuck det? Nej, det skal jeg ikke. Man ser det næsten ikke. Jo, man kan se det som det første. Jamen, jeg skal altså gå nu. Du skal trøje også. Men det var vitterligt den her, jeg ville have på. Vi ses. Hammer. Nu går jeg lige på Istedgade. Jeg skal nemlig ned på Helgolandsgade, fordi at Maja og jeg, vi skal ind på en restaurant, der hedder Bento. Vi skal lige se, om der er plads, ellers så tager vi en anden restaurant. Vi skal i hvert fald have asiatisk, og det glæder jeg mig til. Nå, det ser sgu rimelig lukket ud. Hallo. Det ligner ikke helt, den her åben. Så må vi lige finde på noget andet. Jeg prøver lige at finde Maja. Hun burde være lige heroppe. Nu er vi taget hen til en restaurant, der hedder Magasasa. For der var som sagt lukket og slukket på den anden. Så vi sidder lige og bestiller. På iPad'en. På den her lille iPad. Og Maja er kommet. Så det var sygt meget til at smage det. Jeg har faktisk været her 1 gang før. Og det smagte helt godt. Så det var mega lækkert. Nu har vi fået vores mad, vi får de her dumplings, og vi har prøvet at lave dem selv et par gange. Og det blev ikke så flødt, det skal det der. Nu har jeg fået noget kød og ris her, så nu vil vi bare spise. Det store er noget. Hey guys, og velkommen til It's a New Day. Så i dag er det torsdag den 28. december, og i dag bliver en virkelig grineren dag. Det sidste, jeg så, det var, at jeg var ude og spise med Maja. Og det er jo lidt svært at tracke, når man sådan er ude på restaurant. Men hvad jeg gør, det er egentlig bare, at jeg prøver mig lidt frem, og det var sådan det sidste, jeg spiste den dag. Så sådan, ja, det skal heller ikke være så. Det er også fordi, jeg har seriøst aftaler hver dag op til nytår nu, så jeg har ikke den der stille og rolige hverdag, hvor man virkelig kan lige få lavet en rutine. Det bliver der plads til i januar. Jeg gad sygt godt i fitness og lave overkropstræning, fordi i går der var jeg i fitness og havde en virkelig god bentræning. Jeg skal til at lave mig noget morgenmad, og jeg tænker faktisk, at jeg har den der halve avocado fra i går. By the way, hvis nogen derude ikke vidste, så kan man faktisk godt gemme en halv avocado, men man skal gemme den med kernen, fordi ellers så kan man ikke gemme den, så bliver den helt brun. Så jeg tænker, at jeg kan lave en rugbrødsmad. Og jeg har Philadelphia. Og det havde ellers smagt godt med Philadelphia også. Jeg tænker, jeg kan lave mig en rugbrødsmad med avocado og et spejlæg ovenpå. Det smager altså virkelig godt. Jeg er nået til afsnit 24. december, så det er jo perfekt. Og så har jeg lige nogle æg her. Jeg har et æg, der vil koge, og et æg, der vil til et spejlæg. Og en rugbrød i ristet. Så er der breakfast her. Det her, det smager så godt, og det er jo mega sundt. Og jeg har også lige indtastet det her.
Så yes, det er bare lækkert. Klokken den er blevet 14 nu, og jeg er på vej i fitness. Støvregnen er faktisk gået væk nu, så nu skinner solen lidt. Det er dejligt. Jeg har egentlig bare siddet og arbejdet hele dagen i dag, og jeg tænker, at jeg vender tilbage til vloggen her i aften, når jeg skal sidde og gøre mig klar. Så vi ses i hvert fald om et par timer. Så klokken den er blevet 7:15 nu, og jeg skal faktisk virkelig afsted. Jeg har fået gjort mig klar. Hvis I lige vil se mit outfit, så kan I da godt lige få lov til det. Begge ting her er fra Naked, og så har jeg taget min Dior-taske på i dagens anledning. Men jeg skal egentlig bare lige hoppe i et par sko og en jakke, og så skal jeg det bare tage metroen hen til Myrna. Så er jeg kommet hjem til Myrna. Klokken den er 7:30, og nu skal I se, hvem der er. Jeg har hørt nogen derom sige, åh oh, nej, kommer der nok i det? No. Myrna herself. Flot outfit. Tak. Så har vi Bill, aka Helena, og Olli. Det er sgu længe siden. Og du har lige her lavsættet bukser på, ja. Og de er så flotte til dig. Ja, det er vitterligt også, som jeg har på lægget. Ud af min comfort zone. Mega pænt. De fitter virkelig godt. Og der er pizza her. Jeg hørte den her sang i radioen forleden, og så var jeg bare sådan, fuck det er en banger. Efter et år har jeg stadig ikke fået købt mig en pizzaskærer. Så jeg står sådan her hver gang. Girl dinner! Klokken er blevet 21:17, og måden du kunne læse det er omvendt. Ja. Og vi sidder her og hygger, hører noget musik, og nu siger vi farvel og tak for i år. Tak for i år, og vi gjorde det så godt, og nu er det sgu ses igen næste år. Ikke? Ja. Og se lige, hvem der kom forbi. Det er ham der næseklør. Så det blev næste morgen. Vi hyggede os virkelig meget i går hjemme hos Katrina. Og så tog vi hjem og sov. Så jeg ville egentlig bare lige lave en afslutning på den her vlog. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned og skriv. Hvad skal I skrive? Yes.
pas. Fordi I skal skrive glædelig jul i sidste video, så skal I skrive godt nytår under den her video. Så ved jeg, at du har set hele vejen hertil. Som tak, det er like i din kommentar. Og husk som sagt også, at jeg har den her rabatkode til live som premium abonnement. Det hele vil også lige være nede i beskrivelsesboksen. Så tak fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig på næste mandag og i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!